Centerforeningen, Center Øst, 8250 EU. I anledning af en del ødelæggelser og hensynsløs optrædning i center i den sidste tid, vil jeg gerne have lov at fremføre et par synspunkter. Jeres formand har vældig bedt os om at overveje, om det kunne tænkes at være nogle af vores elever, som kunne være indblandet i det skeende. Det er udtryk for en åbenhed, som vi mener, der er brug for. Vi vil meget gerne deltage i den nødvendige samtaler, og vi vil til enhver tid være parate til at gøre noget ved tingene. Det er måske naturligt, at mange mistænker en så stor flok 17-19-årige, som vi har her på stedet, når den slags ting sker. I hvert fald har vi ofte oplevet, at folk i EU er hurtige til at kaste skylden på os og vores elever. Og jo mindre man ved om os, jo lettere gør man det. Desuden møder vi under tiden de mærkeligste vrangforestillinger om os. Mine damer og herrer, Mr. Insight. Fra den fjollerik til deres forstander Ilo. Vi har kraftstærkt med hørt mere om Svoges skyldige højskoleelever i de sidste 10 uger end de sidste 4.000 år. Vi gider ikke at høre mere! Fandme nej. Hvad sidder du og griner af? Det er alvorligt, det her. Eller for slet ikke at tale om lærerne. Hvis vi i det hele taget kan kalde dem for lærere, når de ikke engang kan finde ud af at holde styr på deres elever. Nej. Det eneste, man skulle tro, de lærer dem, er at dolle og ryge hash. Jeg kan godt skyde oven i den. Jeg har min op i den højskole. Det er sgu da klart! Det er derfor, at Danmarks Rockerklubber og Venstreøj til Nazi-foreninger blev til. Fordi nogle idioter blev inspireret, nogle psykopater er gået på en ungdomshøjskole.
hvad fanden? De vil sgu da gerne op og lære noget om, og hvordan den opstarter en naziforening og en rockerklub. Men det gider vi kraftigt, vil hellere høre mere. Chefen for Eos den Øst fortalte os, at han havde været inde i Aarhus den fredag den 7. december og havde set, at nogle unge mennesker, sandsynligvis et sted nok ud fra højskolen, så havde set rundt som gale klokken 2 om natten. Om natten! Er nogen, der ved, hvorfor? Hvorfor de tager sig rundt som gale? Vil du det? Vil du det? Vil du det? Og du vil det vel heller ikke? Så er kraftigt mig dumme over de hovederne. Hvad skal jeg fortælle dig, hvad det gjorde? Det er sgu da, fordi I røg hash hele bundet. Og du ligner vist også en, der røg hash, hva'? Ja. Jamen, se på dig. Kraftedme. I var sgu så hammer og skæve, vi begyndte at ringe efter forstanderen. Og som om Pat heller ikke har problemer nok med. Og jeg tager fat i stålrev og binde nogle af de mest bestyrlige psykopater fast i detaljes i stationcar. Nogle af de mere blide tog han ind i bilen. Og så med fast i sæderne med 7 tommer søl. Så ikke noget. Det siger jeg bare. Både din fars og mors tobak. Stæl din morbrøds piber, så sender vi hele lort til EU ungdomsholdsskud. Hvad er I sgu for gang i deres hashud i igen? Og så er I sgu for trusset til en ordentlig hoved. Så er det nogen, der har brændt af til deres såkaldte pejsafter. Jeg har sgu da andet været en trussel. Øh, mand. Jeg synes, der er begyndt at blive lidt varmt. Ah, du griner mig. Ah, alle morsom! Sagde du? Sagde du for? Sagde du til mig? Kom derfra. Du skal ikke. Hold dog kæft, der vil du sælge mig. Ja! Det gider I sgu godt at høre om!